Hej og velkommen igen. Ja, da jeg lige kom hjem, min far han er her, så han modtog pakken. Så jeg har fået pakken fra cdon.com, og det kan faktisk være rigtig mange ting. Jeg vidste ikke, om jeg ville vente til i morgen eller overmorgen med at få pakken, eller samle det hele på én gang, fordi jeg vil også få noget andet, og jeg tror, jeg ved, hvad det er, der kommer først. Men lad os åbne den, og saksen! Åh nej, jeg glemte saksen! Nej, jeg behøver sikkert tage saksen. Jeg har en hoppekniv. Ved du, hvorfor jeg har en hoppekniv allerede herinde? Ja. Hvis jeg ser videoen, så ved jeg, hvad jeg snakker om. Nå, undskyld. Og min far er i baggrunden. Han snakker lidt vietnamesisk en gang, så... Så... Jeg ved godt, hvad det er. Jamen... Hvad er det? Den her gang er det ikke med stregkoder det hele. Det sidder allerede på. Der står tak for dit køb. Vi håber, at du er tilfreds med købsoplevelsen hos os. Hvordan roterer jeg? Blablabla. Hold da op. Og det er en samlet boks nærmest. Det er tæppet fast. Så... Lige passe på her. Sådan det ikke flyver rundt, når de er ude og køre og alt muligt. Så flyver det ikke alle steder på riser og alt det der. Så... Vi kan starte med den første. Jeg DC Legend of Tomorrow sæson 3. Jeg kunne se den på Netflix. Eller jeg kunne se den på HBO, hvad hedder Supergirl. Og når vi snakker om Supergirl, så har jeg købt den tredje sæson af Supergirl. Jeg ved ikke, vil I også se bagsiden af den her? Så, ved I. Så Supergirl. Så. Så har vi Arrow, den komplette femte sæson. Og så har vi The Flash sæson 4. Som jeg ser rigtig, rigtig frem til. Eller jeg har faktisk set sæson 4 på Netflix, må det være, ja. Og så har jeg The Flash sæson 5. Som jeg ikke har set endnu. Så har vi Arrow, en helt ny serie, der næsten lige er kommet ud, tror jeg. Jeg har hørt sæson 8 allerede ude i udlandet, hvor region B og 2 ikke er ude nu, så jeg kunne ikke få den i dansk undertekst, så jeg venter. Jeg tror allerede sæson 8 er ude, men kan ikke få sin nu på dansk tekst endnu. Og den kan heller ikke køre på min Blu-ray afspiller, hvis den kører på region A og 1, så jo. Men her er alle crossover med Flash, Supergirl og sådan ting. Det er vist der, hvor Crisis. Det er ikke Crisis for Infinity Earth, det kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Crisis of Elseworlds må det være, ja. Så det glæder jeg mig til. Og se. Og det er noget, jeg rigtig er glad for. Jeg elsker DC, CW's Arrowverse-film-serie. Og der kommer nogle flere, som jeg også henter ned, som jeg glæder mig til at se frem. Så har jeg næsten alle samlingerne. Jeg kan hente dem alle sammen. Så. Og nu går vi alle filmene igennem her.
jeg har er CW Arrowverse. The Arrow første sæson, Arrow anden sæson, Arrow tredje sæson, Arrow fjerde sæson, Arrow femte sæson, den er også ny, den er heller ikke åben. Arrow sjette sæson, Arrow syvende sæson, har lige købt den fra Cideon. The Flash første sæson, The Flash anden sæson, The Flash tredje sæson, The Flash fjerde sæson, ret ny, købt i Cideon. Og The Flash femte sæson, også købt i Cideon. Og Supergirl første sæson, Supergirl anden sæson, har en veninde lånt. Supergirl tredje sæson, Cideon har jeg købt den. Og Legend of Tomorrow første sæson, Legend of Tomorrow anden sæson, har vist min veninde har lånt. Hun siger, hun ikke har lånt, men hun har vist. Jeg kan ikke finde den. Ja, jeg ved ikke. Og så tredje sæson af Legend of Tomorrow. Jeg tror, hvis jeg har ret, så mangler jeg faktisk fjerde sæson, som er faktisk også ude nu. Fordi ja, det er næsten som en trappe, det her. Så jeg mangler måske også Supergirl 4. sæson, men det havde de vist ikke, fordi den var måske lige lidt for ny, til den kom til Danmark med dansk undertekst og dansk region, kan man sige. Så det er, hvad jeg har af hele samlingen, så håber I vil kunne lide det. Hej og velkommen igen. Det her det er dag nummer 2, og jeg har ikke nået at blive færdig med den første video i går. Og jeg fik allerede pakken, en ny pakke i dag, så to pakker på 2 dages drej. Hold op. Og jeg kan se, det kommer faktisk fra Feed Express. Eller Feed X. Ja, det, i hvert fald, det betyder så, at det her det er rigtig godt. Jeg har aldrig åbnet sådan en pose her, før man hører, at det er så nemt at åbne. Man river bare et eller andet hjørne, og så er det bare det. Jeg vil se, om man river. Ja, her. Det burde vi danskere også have. Så kan man så kommer man direkte ind til et indhold. Men i stedet for, at man skal tape. Ej, hold op! Det var sgu da hurtigt! Nå. Ja! Bam, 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 bam! Freedom Gundam! Real grade! Ja. Så ser det ud til, at jeg skal i gang med en ny Gundam, når jeg er færdig med Zako 2. Når jeg er nået til nummer 4, så skal jeg i gang med dem her. Så det bliver en Arrowverse videoåbning og en Gundam videoåbning, tror jeg. Hold op, altså, jeg vil ikke gå helt i detaljer, men jeg ser frem til den. Jeg kan ikke lige huske, hvor Freedom Gundam er fra, hvad for en serie det er. Men den jeg er i gang med Al Strikeren, det er fra Gundam Seed. Så hvis I er Gundam-fan, kan I fortælle mig, hvad Freedom Gundam er fra? Jeg kan selvfølgelig gå ind i Wikipedia, men det er rart nok, hvis I ved det. Fordi I er eksperten. Så hvor kommer Freedom Gundam fra, og hvor årstid er den original? Sendt i fjernsyn og sådan nogle ting, så den har nogle lidt buler, kan jeg se. Så jeg tvivler lidt, nå. Men det er så det, jeg vil sige, og tak fordi I så Arrowverse unboxing og en lidt Gundam unboxing. Der kommer en mere Arrowverse unboxing hen ad vejen, men den er nok ikke, den video bliver nok ikke særlig stor, fordi, ja. Yeah. Det er sådan set det, jeg skulle egentlig troede faktisk, det var den, der kom med i dag. Men så var det den her. Det kom ret hurtigt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video, og hold jer mundt, og
Skriv endelig i kommentaren, hvad er jeres favoritserie af CW Arrowverse? Er det Arrow sæson 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Er der også en 8? Og, eller er det Flash sæson 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Eller, der jeg har 5, men der er også sæson 6. Og så er der Supergirl til sæson 5. Eller Legend of Tomorrow, hvad er jeres favoritserie? I må også nævne de andre. Så for eksempel Man of Steel, eller Justice League, eller et eller andet. Og en ting skal jeg også sige. Skriv også i kommentaren, hvad jeres favorit Gundam er. Bygger I selv Gundam? Om det er mega high grade, real grade, eller mega grade. Jeg tror nok, det er sådan, det hedder. Eller ja. Hvad jeres favorit Gundam også er? Er det Zaku 2? Er det Freedom Gundam? Så jeg vil sige tak, fordi I så den her unboxing med to forskellige emner. Det var håbede jeg på, at det var ikke var med to forskellige emner. Jeg håbede faktisk på, det var én emne, hvor jeg skal snakke om i denne her video. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Så hold jer mundt og... Nå. Mm. Det smager rigtig godt. Nu ser det ud til, at jeg skal have frokost. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Så, hej hej! Vi er ikke helt færdige nu. Se her. Wow. Det er ribbensteg med grøntsager, ris og sojasauce og lidt chili. Så ja, det skal I lige have lov til at se her. Det synes jeg. Så vi er ikke helt færdige her med maden, så vi ses.